frem og tilbage. Det er vigtigt en gang imellem lige at få lidt hold på, få styr på det og få sat et spil op. Fordi det er til San Marinos fordel, når det bliver lidt chubanger i indianerbold, hvis man kan sige sådan. Her ser vi også noget af det, som man gør meget brug af i futsal, det her med at skifte ofte ud. Meget intensiv, hård sport. Må godt lige at få nogle spillere ind, der ikke har pulsen helt op og ringe. Fint af Kevin at holde ham væk, og han får et frispark. Og det er, jeg ved også, at de vil forsøge at bruge Kevin over venstre ben. Men i det hele taget synes jeg, det er vigtigt for danskerne, hvis de kommer ind og får nogle afslutninger. San Marinos, altså man kan jo aldrig helt vide, hvad der sker, men de bør ikke kunne spille sig igennem i deres etablerede angreb. Det var de simpelthen for dårlige til dernede. Og jeg synes egentlig ikke, de har en eneste reel chance. Desværre scorer de så på et lille drop af Christoffer. Ja, dansk anfører Rasmus Lugt. I fraværet er selvfølgelig Christoffer. Keeperen fra det første opgør. Og det er sådan set fint. Ja. Fint det, vi ser her med at få isoleret en mand ude på siden, og så forsøge at udfordre. Der rammer lige hånden her på Jeppe Larsen. Igen ser vi det her med at lægge den op. Og det er altså deres eneste våben. Ja, nu sagde du godt nok, at San Marino havde en stor fysisk angriber der i Busignani, men de har jo ikke haft problemer med ham, og nu er han jo også blevet taget ud. Men der virker det danske forsvar fint rustet. Det gør de. Det, der så er vigtigt hele tiden, det er, når den så bliver spillet op på pivot, at de tre resterende kommer ned og dækker af og hjælper i den nærkamp, der så vil være. Og spillerne ved jo også godt, hvor vigtig en kamp det er, så de er jo helt tændte. Altså, for dem er det selvfølgelig, vil det være en kæmpe oplevelse at få tre kampe. Udover denne her selvfølgelig, tre kampe på hjemmebane. Og hvem ved, om de kunne være så heldige, at der også kunne komme tilskuere til nogle af dem. En god bold, og så på tværs, og han er alligevel ikke klar derinde. Rasmus Lugt. Og det er det her, Kevin kan. Rigtig, rigtig godt spil. Og fint gået med Ibo. Det er ikke fordi, de har de vilde indede detaljer under dødbolde. Det er der også blevet snakket om via inden kampene, eller som optakt. Der bliver bare hakket igennem. Der bliver simpelthen bare sparket på mål. Og det vidner jo også lidt om et uskolet hold. Altså, du ser stort set ikke et futsalhold på en. Så vil dommeren også lige i scene selv. Det er svær bold, han får at arbejde med der. San Marinos nummer 10, Belloni. Så igen den her høje bold uden adresse. Jeg ved, at de også har snakket om, som jeg vist også nævnte tidligere, det her med lige at være en smule mere afventende, end de ellers plejer at være. Lad dem forsøge at skabe spillet, og så forsøge at erobre den. Og det synes jeg også giver rigtig god mening, altså når man ser på, hvordan første kamp forløb. Lidt ærgerligt, at Kevin trækker ned her. Han skal blive op på sin plads på pivoten. Men han vil jo gerne være med i spillet. Årsagen til, at de kører den her tremandsrotation, er, at alternativet kunne jo være en firemandsrotation, hvor alle sammen er med i rotationen hele tiden. Problemet er, at det bliver hurtigt sådan noget boldflytteri, når man møder et hold, der bare stiller sig ned.
Så det er derfor, at taktikken ligesom er at køre den her tremandsrotation. Og derfor så er det vigtigt, at Kevin og Oscar, når han er inde, ligger sig op foran målmanden og op foran målet og bliver liggende der. Så kan de bevæge sig fra side til side. Der kommer hans venstre ben igen. Nu er det to omgange, endnu en gang dansk. God dansk afslutning. Og så et hurtigt kontraangreb igen. Godt forsvarsspil. Kommet tilbage. Og Bartan. Vi får den lige her igen. En gigantisk chance. Skal han sparke med venstrebenet i stedet for? Ja, han skal da. Han skal bare have den ind i rosen. Og Søren der vejs. Han er stærk der. Han er tung. Ja. Ej, men det er det, han er så god til. Åh, man lægger. Lad os se en gang her. Kæmpe mulighed. For det er det forkerte net dernede, der bliver ved med at blafre. Det er sådan, den snurrer rundt. Ja. Jeg ved ikke, om det er det, der forvirrer ham. Høj, det er så godt tænkt. Og lige en lille helstilling til femmeren. Jeg har rigtig mange positionskampe med Kevin. Man kunne måske lige høre Nikolaj Sobi råbte, at nu er der allerede lavet 3 frispark. Det er lang tid igen, hvor der kun må laves 2 frispark. Det er jo klart, det er jo selvfølgelig et tændt hold, men... Puha, det er virkelig også en af dem, der kan give San Marino en mulighed, hvis de begynder at få akkumuleret frispark. Han kunne tage hold på den, Kevin, når han snær. Det er han. Det er derfor, han er så utrolig vigtig. Han er, som man måske kan se, ikke den mest bevægelige type. Han har erfaring, han har et godt skud, og så har han bare en ro inde på banen. Det er futsal landsholdets svar på Jan Mølby, det der. God bold i dybden. Her med Van Bartan her. Han er vist også Liverpool-fan, Kevin Jørgensen. Og igen bliver der råbt, ikke frispark. Og godt dansk presspil. Der er muligheder i Kevin i dag, jeg kan mærke det. Kommer i hvert fald en kasse. Han går og ryster lidt på hovedet dernede. Der er det svært. De går hårdt til ham. Ja, det gør han altid. Han skal altid brokke sig lidt. Men vi kan jo også se det her i San Marinos etablerede angrebsspil. Altså, det er jo, de kommer jo ikke frem til meget. Kører den lidt frem og tilbage, uden at det bliver rigtig farligt. Det ser ud, som om han har fundet den rigtige linje dernede. Det er den sorte linje bagved, han har kommet til at lægge den på 2 gange indtil videre. Som begge gange har kostet et indspark. Jeg ved ikke, om der er en eller anden dansk official, der har gjort et godt stykke arbejde lige at forvirre ham. Det er interessant, det her. Jeg skal måske lige lægge en tand tættere på her. Hurtigt bold frem. Fint tager noget, Jeppe. En mod en her. Og det er også en af Jeppes forser, det er hurtighed og
at kunne sætte en mand af. Jeg synes, han er rigtig lovende. Og det er ikke nemt at komme ind på landsholdet, ikke at spille sammen med de her gutter til dagligt. Så det er rigtig, rigtig flot, at han kan se en gang her. God afslutning. Også en god redning dernede. Fodparade. God afslutning fra Jeppe Laursen. Men en grund til, at han ikke spiller sammen med de danske mesterskaber i den forgangne sæson. God afslutning igen. Er det ikke... Jeg skulle til at sige, det var hånden det der, men han tager sig til skridtet, så vi må næsten formode, altså, det er ikke, hvor hånden han er rørt med her. Den går ondt, den der. Og så lige danske indskiftninger. Godt, han står fast i på her. Ja, den skal han have fat i, Kevin Jørgensen. Det gør han også klogt. Nu skal han frem igen. Ja, en hård screening. De kan ikke helt finde ud af, om der skal fløjtes eller ej. Det synes jeg egentlig ikke, der skal. Nej, det synes jeg heller ikke. Ja, det gør jeg selvfølgelig lidt. Jeg vil ikke bare skal have lov at fortsætte. Der er det meget hurtigt, de fløjter af. Skal de jo, ser man ikke på billederne her, men de skal få talt sammen. De to danskere løber ind i hinanden. Så er der mulighed her. Nej. Bliver vi måske lige defensivt nok? Ah, der var en opstillingsmulighed der til Danmark. Det var der opgøret lige nu, er jo meget taktisk. Ej, en frispark der jo. Igen, godt lavet af Jeppe Laursen. Kampens indtil videre eneste målscorer. Ja, ham på første halvleg, der fik min skridtet. Han er bange nu, i hvert fald. Han er væk. Ah, det er godt nok sløjt, det der. Nej, heller ikke tilfreds. Okay, Jeppe, det her. Der er ingen grund til at tage chancer ned som bagerste mand. Kan de sådan set fortsætte? Jeg synes også, de skal lade San Marino tage initiativet. Altså, det er dem, der skal satse nu. Og kampen, den er meget taktisk lige nu. Lad os lige se en godt. Gang. Måske en afslut. Kom bare. Jo! Det er godt, det der. Der så vi prøve på det her venstre ben. Det er bare det her, han kan. Uden chance for målmanden. Ej, der er hård hund ham. Femmeren derovre hos San Marino. Ikke noget frispark. Vigtigt at Jeppe får hovedet på. Ja, det er den der slags tilfældighed, vi godt vil være foruden. Det havde jo også været et vanvittigt mål, hvis de havde fået det. Ja, efterfølgende. Godt mål at spille igen, Anne Sander. Fint, at Ibo kom ind og bakke op her. Er det dejligt at se det der? Rigtig godt af Jeppe. Og frisk, da han går ind og tager teten. Og ush.
Rasmus. Jeg kommer så ned og får reddet den selv. Det er godt. Meget spændende spiller Jeppe, det må jeg sige. Han har godt nok været god. Det har han også, så virker han også futsal, eller hvad siger man, klog futsalspiller. Ja. Og hurtigt. Og hurtigt ikke mindst. Det er meget god ting, jo. Også det der med at have modet. Kan bare smække på kassen. Enig. Men under alle omstændigheder er meget gunstig resultat lige nu. Og det er faktisk første gang i anden halvleg, at de formår ligesom at få flere sammenhængende afleveringer i streg. Ja, de har ikke vist det store. Det må vi mål der. Men Jørgensen. Nå, det er en god vending. Og kom bare med afslutning, ja, fornuftigt. Desværre hans højre ben, men gode driblinger. Uden for kameraet kan man se, at Afan begynder at varme op. Det kunne da være dejligt at se ham på banen. Altså muligt debutant ude bag det danske mål. Afan Habibi, verbal til stede. En af dem, der virkelig forsøgt at indgyde noget gejst på forhånd. Ja, og han har desværre haft en skade, der har gjort, at han har været væk noget tid. Men en meget lovende spiller. Står for rigtig mange mål og assist op i Hjørring. Og er ikke mere end, var det 23? Lige præcis. Kevin formår ikke at holde fast. Se igen, de har ikke engang nogen spillere med op, og de skal op og score 3 mål. Men det er da lidt en falliterklæring, hvis de ikke snart begynder at satse. Ikke andet, bare gå for det. Der bliver han spillet rigtigt. Hvor fint dybden her er, så er det uheldigt. Ah, godt kommet tilbage her. Nikolausen. Rigtig godt, ja. Og man kan se det igen, til trods for, at det er danskerne, der er foran, hvordan de går op og presser højt. Det ligger bare godt til de her spillere. Oven i hatten har San Marino også lavet 4 frispark. Mere end 10 minutter igen. Igen. Så er det ud som om, at Habibi skal på banen. Får lige et par desinger dernede. Og afslutning fra San Marino. Den tæller i statistikken, men heller ikke så meget mere. Ikke nogen prøvelser for Niels Andersen. Jeg synes, de